Jeg må slet ikke være her. Nej. Jeg går lige herud. Nej. Jeg er en dårlig vane. Lauer, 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 Lau
Det er godt, det der, Luna. Ja, det er okay. Måske lidt øjenkontakt i inden. Dan, fald lige et øjeblik der. Skal vi lige skifte side? Stine, kom nu, genfras, Pia. Godt, Freja. Åh, oh, jeg kan så stille, hvis du hænder tilbage, så du kommer fri af hende bagved dig. Ja. Du ser top godt ud, det der. Kom, Alba, med frem. Kom nu, Pia. Hvordan der? Flot, det der stikker. Stå med den, Amanda. Flot. For der er ikke nogen. Det skulle meget godt med, så er det. Ja. Jeg sidder lige på skyggen for det. Vi lige ved.
venter, til vi kommer med derhen. Og bare Stine, der er lukket over, han er med. Alba, hold bredde, hold bredde. Lad være med at løbe op i de andre. Det er jo sådan en tv-spil. Det må du gerne. Så kan vi løbe ind i det rum, der kommer, i stedet for at vi står derinde. Så er hun lige lidt efter mig op. Kan du lige være? Ja, det var du. Kom, Anna er med. Kom, Anna er med. Anna, luk målmanden. Luk målmanden, Anna. Kom, spil jer ud af det. Spil jer ud af det. Brede, brede, kom. Hvad laver Claus det endnu? Du har tabt et eller andet. Du var først et eller andet, så blev man tilbage igen. Jeg har tabt et eller andet ud af lukken. Det er så bare sjovt ud. Kom så lige ved her. Thank you.
den rundt. Prøv at se. Ja. Udmærket. Hun løber og kigger på boldene. Prøv at råbe lige på den derinde. Jeg får jo det ind hele tiden. Ej, prøv at høre, det var godt bare en anden. Ikke stå og kig. Bredde, bredde, bredde. Stik den. Så kører hun. Det lyder lige bare, lad bare blive ved. Godt. Kom igen. Godt, det her. Ja. Godt, godt, godt. Godt nok. Ja, kom, kom, kom. Ja, udmærket. Lidt mere sikkerhed i afleveringen. Lidt mere snak, snak her. Træk vejret. Godt kæmpet, eller sparer. Kom igen. Prøv at se midten. Godt, Amanda. Godt, Amanda.
Det er godt spillet, piger! Super sand! Altså, 7 minutter, det, ikke? Første angreb, de får, så får de lidt, men der er ikke noget. Vi skal nok klare det. Skal nok komme, det tror jeg også. Jeg bedre på, at vi har en bedre kondition. Det vil jeg håbe på. Kom, nu skal vi være der!
Kom nu der, skal vi trykke det. Kom, der. Afsted, Nina. Afsted, inden om til Stine. Kør væk den modsatte, Stine. Kom, kom. Men altså, det er bare lige pludselig, at det var et ordentligt, den var langt ude. Ja, det kan godt være, at den ja. Så var det et overlægger. Ja. Det var rigtig godt. Men det kan I jo se på. Ja, det kan vi jo se på optagelsen. Tager den over hele banen? Nej, jeg skal køre. Okay. Kom, Isa. Lille ryg. Ja, kom igen. Det er udmærket. Pres ind, pres ind, pres ind. Ja! Jeg tager til at tale med hende, når hun kommer hjem. Nej, men prøv at høre en gang. I siger, skal du have lange bukser på? Ja, vi skal jo lave glidende takling. Det skal jeg da låne. Det er fedt. Vi kan bruge sin lange bukser. Jeg tror bare ikke, vi kan lave det. Vi skal lave det. Vi skal lave det. Vi skal Jeg synes, at Lemmike, hun minder lidt om Chuck Norris. Han er ligeglad. Chuck Norris er ligeglad. Følg med, De Blanc, følg med! Er det hat-trick nu? Ja, det er det. Det er 3 måneder, jeg kan nå. Det er ikke noget at skrive. Nej! Fantastisk, bro! Kan du overhovedet have styr på alle dine? Nej, det går sgu lige stærkt nok. Ja, det er det.
Kan den da være med at sige det? Det er godt, Pia! Det er godt, Pia! Må vi skifte? Yes! Jamsen! Er du også sejt igen? Og masser af støtte, ikke også? Så godt spillet, Thomsen. Ja. Det er godt løbet, Thomsen. Hun er der! Åh, var lidt for langt, måske. Loven. Nå, nøj! Ja, hun nåede, vil du sgu? Det var meget godt, det var lidt langt. Hvad får du lige der? Ah, var det godt! Ja, det er godt tid, dommer. Altså, godt kæmpe derude. Men nu hurtigt, sæt det i gang, Pia! Simone, vi skal ikke køre de lange øjne med så stor afstand. Det var
har hun jo ikke så. Kom nu videre, lad nu være med at diskutere det. Bare tag det til dig og så videre. Dammer! Det Torben siger også. Ja, han siger også. Gjorde du? Ja, og hjælp. 3. 3? Ja, det var et tilmål til den sidste. Men ja, det var du, der troede det. Du bliver noteret for det. Nej, for det var Filipe, der troede det. Dem blev rødt, hvis der ikke var Filipe, der var det. Det er godt at have en mål. Ja, ja, men så scorer hun lidt om det. Hvad? Jeg vil sige det til Torben, for det der med lemmen. Ja, Torben. Kom så lige ned. Yes. Godt det der. Så. Vi vil have det. Det vil give op. Hun markerer allerede for hjørnespark og indkast inden overhovedet er ude. Lige der, hun er god nok. Ja, det er rigtig professionelt. Ja. Den når nok dem på et tidspunkt. Jo, jo. Ja. Ja, det er dejligt at rydde op til det her. Nej, han er ikke op til mig.
klæder mig sgu meget godt. Kan du godt huske sidste sommer, hvor jeg ikke kunne trække vejret, når det var i dag? Det kan jeg heller ikke gå det. Kom igen! Kom igen! Nå, det er koldt. Det kan også godt være, at jeg kan trække vejret. Ikke bare på bolden! Og så spil ud af! Spil ud af! Direkte, kom med! Du får en! Du må ikke få stræk på du vil ikke skade din spil. Hæsten! Følg med. Fuck det der, slækker. Yes. Ja, er du bogus? Du kan ikke gøre skyde med det der. Jeg kan ikke gøre det. Jeg gør det kun 10 minutter, for jeg kan ikke have ud at stå så længe. Er den i gang? Tak. Er den i gang? På hovedet. Så skal vi have et mål! Kom igen! Vind op. Kom igen. Simone ligger med en ny bud. Det er godt, Cecilie.
Line spiller venstre. Og vi lige vil spille højre. Og vi lige kommer ind ved siden af dig. Anna. Så høje er I altså heller ikke fire. Ja, ja, men de står bare. Der er to til at være. Lise og Sandra, der er to til at være. Simone ligger med Lise. Simone, du ligger med dybden. Ja, det gør de Kom nu lige der! Jeg Sofia! Melissa! Træk den!
Modsat, modsat! Kom an og vis dig! Kom så, Esben! Ja, sæt til! Turløb! Find jer ud af det! Kom ned, ned og vend rundt! Kom Anna, kom Anna! Det er nu tværs, piger! Det står og piger. Tværs! Kæld mig. Kom så, Stine, tro på det! Er du okay, Lemmika? Vinita! Kom du dit! Come on, Melissa! Come on, Melissa!
igen. Kom, Sofia. Kom, Mathilde, det er dig. Kom, Lise. Ja, to minutter. Ja, Simone, det er godt. Kom, det lyder så. Skal du blive bag efter? Det er sidste,
her central. Vi sparker. Kom nu op i stedet for. Kom op, skift dig. Jo, det er okay, Melissa. Kom klar. Støt dig, støt dig. Amanda, Jeg skal den anden vej rundt her. Martine, det er lækkert. Kæm bare videre. Kom nu, Sine. Kom på plads! Alfa, Alfa ned. Jeg ved, hvem du er, du er helt der. Lise er over på 10. Kom, tag nu hende. Kom, hun går. Se, se, Lise. Se, Tom. Ja, Simone! Den gang, okay. Fire, tror jeg. Godt løb mod Mathilde! Lad os op. Kom! Roligt, roligt! Kom Stine ned, kom. Ej! Tag dig for helvede, mand! Vi lige må skrue på den her nu! Du skal! Ej, lad nu være! Kom nu videre! Lise, videre! Kom, Mille, videre! Kom, kom op og søg det! Hvor lang tid har vi igen? Mille, defensiv! Ja, spille 45 eller noget. Ja, hvor er den fulde! Det hjalp, det Mille sagde. Godt lavet, Filippa! Efter Lise! Fanden, manden og Lise, Stine, Stine ned! Kom nu! Ja, nu skal du nok være kæft. Ja, og når du skal få nok række. Ja, og når du skal få nok række.
bredde, bredde. Ja, godt det der. Godt lavet, Sofia. Godt kæmpet, Sofia. Kom igen. Sammen, piger, ikke? Godt, Stenner! Godt, Stenner! Hun har hørt efter til ungdomstræning. Det må man sige. Ja. Godt, Sofia. Bare bliv ved. Bare bliv ved. Så godt, Sofia. Modsat. Kom igen. Det er nydeligt. Det er rigtig stærkt, du kommer rigtig ud der. Ja. Gør målet mindre. Ja. Så tag løbet. Ja, der er overhængende.
flot lagt ind. Ja. Ja, det er udmærket. Kom igen! Der er 10 minutter tilbage. Thompson, Tom Thompson. Yes. Sommer. Sommer. Skifter. Clara. Altså, vi er flødeboller også nu. Afslutninger. Altså, inden i kassen. Så er der en klar. Hallo, vil I have det her nu? Ja, udmærket. Det skal forsøges, det der. Det er nydeligt. Kom igen. Slå den. Prøv at kigge op en gang. Lille ryg, lille ryg. Kom Isa, kom, kom, kom. Ja, det er flot spillet. Slå den. Kom, kom, kom. Ja. Ja, den er så tyk, den der. Kom nu, dommer. Fløjt nu. Ja, vi har haft nogle chancer, hva'? Ja, det har jeg. Ja, den var også en afslag skader. Det er værd, at du skal koncentrere dig lidt mere. Ja, bolden skal vækstede, ikke? Men det er fint, det var det flot.
der er Linnea. Jo, der var godt, det der. Når du gør det ordentligt, så gør du det virkelig ordentligt, ikke? Jo, jeg kender det godt, det der. Ja. Det er ikke alle, der har Chuck Norris på banen, jo. Jeg troede, at han lød mig og sidder her. Kom, Louise, ikke? Der var noget hårdt, der lige tog den. Der er noget prop på. Det er godt, Sofia. Kom, Lula, kom. Lula er der, Lula er der. Sådan, kom så lige med dig. Er det okay? Ellers udmærket. Lille smule for hård. Snakke, snakke! Kom, det blank! Ja, det er fantastisk. Ja, det er udmærket. Hvad er det med hende der, Nicolina? Hvordan går det med dig? Er du snart klar til at komme ud og lave noget jitterbuk? Ja. Så kan du jo følge med dig på en mulighed. Det kan jeg sagtens. Ja, ja. Det lykker godt. Tusind piger. Jo! Var det bare lagt? Ja. Det var det. Det er rigtig godt lagt tilbage. Stærk bare lagt. Filmer vi? Også målet.
kommer an på, hvis man ikke ser noget andet derovre. Jeg er ikke rigtig på at spille den her årgang. Er det ikke rigtigt? Det var Lærke. Er det det samme? Vi vil med at passe! Kom til fire, bare pres ind. Ja, du får det. Tag løbet. Kom lige der, det er din. Ja, det er smukt. Godt spillet, det der. Næste! Tydeligt! Bare fint det! Er det okay?